Hvorfor er det en god idé, at Danmark fortsat er medlem af EU? Det er en god idé, at Danmark fortsat er medlem med af EU, for af mange grunde. Blandt andet, fordi at Danmark jo er meget øh, involveret med de andre lande økonomisk. Så hvis vi vil have glæde af det indre marked, og hvis vi vil have indflydelse på den økonomiske politik, som i høj grad berører Danmark, så skal vi være medlem af EU. Så er det også en god idé, synes jeg, at Danmark er medlem af EU, fordi at det er Danmarks mulighed for at få indflydelse på verden. Danmark alene tæller jo næsten ingenting, men sammen med de andre EU-lande kan vi være med til at påvirke den øvrige verden og påvirke udviklingen i verden. Og det er meget vigtigt, at EU og Europa er med fremme i, i den sammenhæng. Så derfor. Hvad vil der egentlig ske, hvis Danmark melder sig ud af EU? Med hensyn til medlemskab af EU og hvilke ulemper der er, så vil jeg sige, der er jo langt fra fra den enkelte borger til, til Bruxelles, til beslutningerne, der er taget i Kommissionen og i Rådet og i Europaparlamentet, der kan synes meget langt, og det kan synes at være en ulempe og en stor udfordring demokratisk i den sammenhæng at skulle øh, fagne helt fra den enkelte borger og så til beslutningerne i EU. Og det synes jeg bestemt også, at man kan se, at det er en udfordring, en demokratisk udfordring. Der kan også være en udfordring i forhold til, øh, at de forkerte beslutninger bliver truffet i EU, Øh, altså nogle beslutninger, som man, øh, som man ikke bryder sig om. Men det er jo grundlæggende det samme, som når der i Folketinget bliver truffet nogle beslutninger, som man heller ikke øh, bryder sig om, så må man jo også kæmpe politisk for, at det bliver ændret, og kæmpe for, at de partier, de bevægelser osv., de idéer, som man selv synes at det er de rigtige, at de vinder frem også i, i Europa. Og hvad vil der ske, hvis Danmark melder sig ud af EU? Jamen, Danmark vil jo være meget, meget knyttet til EU og til Europa alligevel. Vi ligger jo øh, meget rimelig centralt i Europa. Vi vil formentlig få noget, eller, eller Norge, altså kopiere en hel masse ting, som vi ikke har nogen som helst indflydelse på, øh, men alligevel være meget, meget tæt knyttet til, til, til EU. Der er, og det betyder så også, at der jo reelt ikke er noget alternativ til, til medlemskab af EU, efter min vurdering. Er det godt eller dårligt, at Danmark ikke er medlem af euroen, og hvorfor? Jeg synes, at det er dårligt, at Danmark ikke er tilsluttet euroen. Og det synes jeg både på det lavpraktiske område. Jeg synes, det er som borger i Europa og i EU er mærkeligt, at jeg her i begyndelsen af det 21. århundrede skal veksle penge, veksle til svenske kroner, når jeg skal til Sverige osv. Vi burde alle sammen have euroen. Det er langt mere praktisk i sådan et integreret Europa, som vi har. Og så synes jeg mere overordnet, at man kan godt til dels i hvert fald være uenig i den økonomiske politik, som der føres i eurosamarbejdet, men Danmark er jo ikke meget høj grad påvirket af, hvad der sker i eurosamarbejdet, og så heller være med og så forsøge sammen andre gode kræfter at forsøge at ændre den økonomiske politik, der ligger bag euroen. Så også af sådan mere overordnede politiske grunde, synes jeg, det vil være en god idé, at øh, Danmark har euroen. Hvad er EU's vigtigste opgave eller opgaver for tiden? Hvilke udfordringer er de største? De største udfordringer for EU, der er jo rigtig mange, men to af de største øh, vil jeg gerne pege på. Og det er den helt store dagsorden for alle mennesker, der lever på jorden i disse år og disse årtier. Det er jo den helt nødvendige grønne omstilling. Og der mener jeg, at EU har en mulighed for at spille en vigtig rolle i den grønne omstilling. Guderne skal vide, at det halter gevaldigt med den grønne omstilling, desværre. Men, men EU har nogle muligheder, som, som mange andre aktører på, på verdensscenen ikke har. Det er den ene ting. Det er en meget vigtig opgave. En helt grundlæggende opgave. En anden meget vigtig opgave er, at efter min vurdering så, jeg er historiker, så jeg kender til, at, at nationalstaterne de fandtes ikke for 200 år siden. Og jeg tror heller ikke, de findes om 200 år. Altså vi er i en proces hele tiden, en historisk proces. Og jeg tror, at inden for de næste 20, 30, 40 år, så vil vi se en mindskelse af nationalstaternes betydning og en styrkelse af det regionale betydning, altså nationernes betydning og det regionale betydning. Og det er en stor omvæltning i Europa, som vi står overfor, og der mener jeg, at EU har en meget vigtig rolle at sikre, at det bliver en fredelig overgang til det næste øh, kapitel i Europas historie. Det er slet ikke sikkert, at det bliver det, men med EU har vi en chance for, at det bliver forholdsvis fredeligt, og det er selvfølgelig en helt central opgave for, for EU også. Hvorfor bliver der ikke gjort noget på europæisk plan for at afskaffe ungdomsarbejdsløsheden? Det er farligt med den store ungdomsarbejdsløshed, ikke mindst i Sydeuropa. Det er klart, at har man, er man blevet angrebet, man så må sige, eller har man ikke det helt grundlæggende i sit liv, et arbejde og en indkomst osv., så har man, vil også have en tendens til at se bort fra, fra demokratiet. Hvad skal man bruge det til, når man virkelig er, er trængt? Det har vi jo set før i historien. Og med hensyn til det europæiske, jo, man kan godt mene, at man på europæisk plan bør man gøre noget mere. Man skal bare være opmærksom på, at omkring beskæftigelsespolitik, der er det som det er nu, og det er måske også rimeligt, så er det først og fremmest nationalstaterne, som kan og bør gøre noget øh, i forhold til, til beskæftigelse og, og ungdomsarbejdsløshed. Hvad kan der gøres fra EU's side for at få gang i væksten igen i Europa? EU bør først og fremmest investere, investere i en grøn omstilling. Det øh, er jo helt afgørende, at vi får den grønne omstilling for, at mennesker også kan leve her på kloden om 50 og om 100 år. Og så er det jo også vigtigt, de områder, som øh, investerer og er gode i forbindelse med den grønne omstilling, det er også de områder i af verden, som har mulighed for at få beskæftigelse i og så videre i fremtiden. Så, så der bør EU sætte ind. Er det ikke et problem, at der er så forskellige lønninger i medlemslandene? Hvad kan EU gøre ved det? Nej, jeg synes ikke grundlæggende, at det er et problem, at der er øh, meget forskellige lønninger rundt omkring i, i det europæiske land. Det er jo et udtryk for en for forskellig historisk og samfundsmæssig udvikling, og der er meget store forskelle. Og det kan da godt være, at det vil ud, udjævne sig på lang sigt, men, men øh, det, det, kan ikke, det kan jo ikke lade sig gøre på, på kortere sigt. Og det, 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 er, det er noget, vi må tage højde for. Burde der ikke være de samme forhold i hele Europa, for eksempel med hensyn til moms, bilafgifter, lønninger og sundhedsvæsen? om der skal være de samme forhold rundt omkring med hensyn til moms og lønforhold osv., er i virkeligheden et spørgsmål om, om der skal være den samme samfundsmodel, samfundsopbygning rundt omkring i de europæiske lande. Og det er der langt fra i dag. Og det kan godt være, at vi skal tilstræbe, at det sker på, på, på lang sigt, men, men efter min vurdering har det meget lange udsigter. Er det en god eller dårlig idé, at der kommer arbejdere fra for eksempel Polen og Bulgarien til Danmark, og dermed udfører noget af det arbejde, danske statsborgere kunne have udført? Det er en glimrende idé, at der kommer arbejdere fra andre dele af Europa til Danmark og udfører arbejde i Danmark. Forudsætningen er selvfølgelig bare, at det skal ske på danske løn- og arbejdsvilkår. Sker det, så er der jo ikke noget problem overhovedet i det, efter min vurdering. Problemet er jo, at det ikke sker på danske løn- og og det bør man selvfølgelig sætte kraftigt ind over for. Er det en god eller dårlig idé med en europæisk patentdomstol, og hvorfor? Jeg synes, det er en god idé grundlæggende med en europæisk patentdomstol, fordi jeg har forståelsen af, at, at, det, at virksomheder skal bruge rigtig mange ressourcer, både økonomisk og på anden vis med hensyn til at få patenter i mange forskellige europæiske lande, og det vil man komme til livs ved, at der er en fælles patentdomstol. Er det ikke snart på tide, at Tyrkiet bliver optaget i EU? Skal der optages flere medlemslande i EU, så skal det jo ske måske med Island eller nede på Balkan, og det er måske en mulighed, men der er det jo hele tiden spørgsmål om, Island er uproblematisk, men nede på Balkan er det jo et spørgsmål om, <coughs> undskyld, om menneskerettigheder. Med hensyn til Tyrkiet, så er det et, jo et ret indviklet spørgsmål, fordi på et plan er der jo ingen tvivl om, efter min vurdering, at selvfølgelig skal Tyrkiet være medlem af EU. Det vil være en rigtig stor, rigtig stor øh, gevinst øh, geostrategisk i forhold til Brohovedet, i forhold til Mellemøsten, øh, overordnet strategisk vil det være en rigtig god idé. Så kan man sige, at øh, Tyrkiet er... Øh, ikke et demokratisk land på mange måder, har store problemer i forhold til deres demokrati og i forhold til menneskerettigheder. Og der er et pænt stykke vej til, at det opfyldes. Og så længe Tyrkiet ikke gør det, så kan det selvfølgelig ikke komme på tale, fordi der går vi ikke på kompromis. Man kan også som øh, diskutere, om EU er skabt for europæiske lande og ingen andre europæiske lande, og om Tyrkiet med sin kulturelle baggrund er et europæisk land, så, så kommer man lige så godt optage Marokko eller Algeriet, forudsat at de opførte, også opfyldte menneskerettigheder osv. Hvor går grænsen for, hvad, hvem EU kan have med? Kan EU have øh, have nogle lande med, som ikke er europæiske, sådan i kulturel betydning, kulturelt-politisk. Det er jo det store spørgsmål. Men sådan ud fra en strategisk besynning, så er, det jo klart ja til det spørgsmål. Hvordan ser du dig selv som europæer? Hvad forener os på tværs af grænser? Og hvordan tror du, vores naboer opfatter os? Jeg opfatter mig i høj grad som europæer, og synes, at Europa er vidunderligt i al sin mangfoldighed. Og mangfoldighed, en mangfoldighed, som går langt, langt ud over, hvad nationalgrænserne er. Altså, der bor jo og ikke bare britter i Storbritannien, der bor skotter, englænder og hvad ved jeg, og Frankrig bor der også, bretoner og alle mulige andre forskellige folkeslag. det synes jeg er vidunderligt, og det synes jeg hører med til, til Europa og gør det meget fascinerende. Det er den ene ting af den. Den anden ting, som, som, hvor jeg føler mig europæisk, det er i forhold til den arv, der handler om menneskerettigheder, demokrati og humanisme og hele den pakke. Den er i, i høj grad europæisk, og den er meget, meget vigtig og den binder os også sammen, selvom guderne skal vide, at, den, at menneskerettighed også bliver krænket mange steder på mange måder rundt omkring i Europa, og der er områder i Europa, hvor, hvor, menneskerettighed og hele den der tradition ikke er særlig rodfæstet. Men det ændrer ikke ved, at det er en fælles europæisk arv, som vi i høj grad skal værne om og udvikle også i fremtiden, og som i høj grad får mig til at føle mig europæer, som europæer. Hvordan oplever du Europa? Hvordan opfatter du stemningen i Europa? Og hvad betragter du som de største kulturelle landvindinger på europæisk plan? Jeg synes, at Europa er i opbrud. Og ikke bare i forhold til, at der er mange, der rejser på kryds og tværs, men også i opbrud i forhold til, hvordan vi opfatter Europa. Og sådan en brydningstid i forhold til, vil slå igennem det mere europæiske hos folk, eller vil, vil chauvinismen overfor, og frygten over for alt muligt, som, som forandrer sig, og som man ikke kan overskue, hvad vil slå igennem, og det, er jo, det er jo ikke, vil jo selvfølgelig ikke være noget entydigt, men, men der er sådan en oprudstemning, synes jeg, i Europa. Jeg oplevede den, eller jeg var i, i Grækenland i 2007 ved et, et parlamentsvalg dengang, og på de seks år er der jo sket så utrolig meget mentalt i Grækenland, så jeg kan næsten ikke jeg kan næsten ikke forestille mig, hvordan det var, eller øh, det var meget, meget anderledes for alle, bare for seks år siden i stemningen i Grækenland i forhold til, hvordan det, dag, det er i dag. Så der er en kæmpe opbrudstemning. Og spørgsmålet er også, hvor, i hvor høj grad vi har en selvtillid som europæere, ikke bare som grækere og danskere og spanier og hvad vi har, men som europæere. I hvor høj grad har vi den selvtillid? Den, den burde nok være stærkere, end den er. Hvad er din vision for Europa? og hvordan ser du udformningen af fremtidens Europa? Min vision for Europa handler om et grønt Europa, som i langt højere grad er bæredygtigt i forhold til den jord, vi lever på. Og det kan ikke undgå, synes jeg, at det så også er nogle samfund eller et samfund, som i mindre grad end tilfældet er i dag, er baseret på forbrug. Det er den ene ting. Min vision for Europa er, handler også om fred, at der fortsat er fred i Europa. Det har været på Balkan jo krig for en helt lille år, eller for 15 år siden cirka, så det er jo ikke så længe siden. Så freden er ikke en given ting, men at vi kan leve i fred i Europa, det er jo også virkelig en vigtig vision i fremtiden. Endelig vil jeg også pege på mangfoldigheden, at mangfoldigheden, som er meget stor og spændende i Europa, at den i højere grad kommer til syne, det vil være en berigelse for os alle. Skal du stemme til Europaparlamentet i maj, og hvorfor? Ja, jeg skal stemme til valget i Europaparlamentsvalget i maj 2014. Og det skal jeg, fordi at Europaparlamentet har indflydelse på, på, min hverdag, og fordi jeg har et stærkt ønske om, at Europa bevæger sig mere i en mere grøn retning, end Europa bevæger sig i i dag. Der er nogle helt fundamentale, eller i hvert fald nogle meget store ændringer, som skal foregå i de kommende år i Europa, og på den måde, vi organiserer os, på den måde, vi lever på. Og der er det i min klare opfattelse, at der er nogen, parlamentarker i Europaparlamentet, som i langt højere grad end andre er klar over det og vil handle på dette. Så jeg, jeg er jo nødt til at stemme på dem, som vil handle på dette, og ikke kun siger det ved skoletaler og Så Så jo, det, det gør en forskel, og selvfølgelig skal jeg stemme ved Europaparlamentsvalget. Jeg stemmer altid ved valg.